dejlig lakrids for en bulldog. Det er jo lidt synd, at jeg ikke kan vise, hvor fantastisk det dufter på deres stand. Vi kan se larmen, vi kan se, at de er i gang med at lave lakrids. Super event, og hele hallen den dufter simpelthen af lakrids. Og man er simpelthen trukket herhen til. Det er så fint en stand, og så fin en event. Og man kan smage på alle de her skønne prøver, som gør, at man jo simpelthen bliver afhængig af det skidt. Så thumbs up for den her event.